Hej, tvilling! Så blev det august måned, og jeg håber, du har haft en fantastisk juli måned. Det ser jo rigtig spændende ud for dig i den her måned. Inden jeg går i gang, så vil jeg lige sige, at det her det er en generel læsning. Ønsker du en læsning kun med budskaber til dig, så vil det kræve en privat læsning. Så send mig en besked, og så finder vi ud af det. Den her læsning det er til alle, der er tvilling, sol, måne eller ascendant. Det første kort, jeg har trukket til dig, det er The Lovers. Og The Lovers handler om, at du har kastet din kærlighed på en særlig person, som ikke helt har øje på dig på nuværende tidspunkt, fordi vedkommende her har lukket øjne. Og du kan simpelthen ikke lade være med at tænke på den her person. Det behøver ikke nødvendigvis at være en fysisk person. Det kan altså også være et projekt, du har kastet kærligheden på, fordi du har altså magikeren også. Og magikeren handler altså om at knokle. Du kan se, at feen her, han står ved hans arbejdsbord, og han har ellers en lysende fe til at lyse projektet op for ham heroppe i hjørnet. Så der er altså hårdt arbejde på din tallerken, og det har der altså været rigtig længe. Men det er altså også på tide, at du får skruet lidt ned for det her arbejde, fordi du har knoklet alt for meget. Og det siger jeg, fordi at du har fået som hjælpekort Relief, og det er jo ikke min nye kort, det her. Det er så godt med nogle nye kort. Jeg er stor fan. Og Relief handler simpelthen om, at når man har båret på noget i for lang tid, så er vi nogle gange nødt til at give slip og stille det fra os. At vi kan ikke blive ved med at bære den her tunge kuffert, som vi render rundt med, for det er simpelthen for anstrengende. Så slip kravene til dig selv lidt. Slæk lidt på arbejdsbyrden. Arbejder du for mange timer, eller har du kastet din kærlighed, dit projekt, noget arbejde, har du sat noget i værk, som ligesom ikke rigtig lykkes, så gør noget andet. Hold fri, træk stikket, tag ud og spille stangtennis, eller gør noget andet for at komme væk fra det, fordi det er muligvis det, der gør, at du får clearet your head, for du trænger altså til at stille den her bagage, fordi du har knoklet så meget den seneste tid. Det næste kort, du har fået, det er 6 mønter, og 6 mønter handler om at få hjælp til det her arbejdsprojekt, som du er i gang med. Så enten er det dig, der er hjælperen, der kommer her som kæmpen og hjælper med at få flyttet den her store sten, få flyttet det her problem, som er i vejen for, at I kan søsætte det her projekt. Apropos The Lovers, der er altså den her sten, skal I have fjernet, den røde farve her, skal fjernes for, at manden vågner fra hans hi. Så der er altså noget, der slører for, at du kan komme frem i verden med det her projekt. Så du får altså hjælp udefra, eller er det dig, der ligesom er katalysatoren til at, hvad hedder det, at få fjernet det her problem? Det næste kort, du har fået, det er stavenes S, og stavenes S er jordbundet og fuld af viljestyrke og willpower. Og så du kan noget her i august måned, som du har manglet længe. Altså, du har troen på dig selv, du har troen på det projekt, du har kastet din kærlighed på, og du ved, du nok skal komme i mål, så længe du knokler for at for det, du ønsker, så skal du nok komme i mål. Så du er målsat, og du skal nok gøre det, der skal til, for du kommer derhen, uanset hvor meget du skal knokle. Bare husk
bare husk at give lidt slip også. Altså, at det her projekt må altså ikke, må ikke fylde det hele. Altså. Og så har du fået The Sun, og The Sun handler altså om, at det her projekt giver dig altså en hel masse glæde. Så for den single, der sidder ude bag skærmen, så har du med al sandsynlighed mødt en, som virkelig får dit hjerte i galop, men hvor der er nogle familiemæssige forhindringer, hvor du har brug for hjælp udefra til lige at få løst situationen. For businessmanden, der er den forhindring, det er noget arbejdsmæssigt, men det kræver altså hårdt arbejde, men det gør ikke noget, fordi du er målsat for at komme i mål med det her projekt. Så hvad hedder det? Og du skal nok få den hjælp, der skal til. Nu smider jeg med kortene. Du skal nok få den hjælp, der skal til for at få fjernet problemet. Og det kommer altså til at give dig en masse glæde, og det kommer til at føles som om, at du kan flyve i en periode, fordi det er en fed følelse. Så august måned er fantastisk for dig. Der er fyldt med responsibilities, så der forventes meget af dig i den her måned. Men som sagt, så gør det ikke så meget, fordi du er mindset, og du ved hvor du skal sigte hen, og du er villig til at knokle det, der skal til. Også selvom at du skal have sved på panden, det gør ikke noget. Du skal nok gøre, hvad der skal til, for at du kan komme i mål. Men husk, at selvom der er mange, der forventes en masse af dig, så husk også at få holdt lidt fri og passe på dig selv. Så der er altså action på i den her måned. Der er fuld fart over feltet, og der kommer til at ske en hel masse for, hvad hedder det, tvillingen i den her måned. Du har fået hope-kortet, så har du mistet håbet, eller mister du håbet undervejs, så er det altså vigtigt at fortælle dig, at universet prøver altså lige at sparke dig lidt kærligt i røven, for at få dig fremad. Til slut så har jeg trukket en krystal til dig, som du kan styrke dig på her i august måned. Og du har fået en lazuli, tror jeg er udtalt rigtigt, men jeg er ikke sikker. Livsændrende åbenbaring eller oplevelse. Det er en tid med store og velsignede forandringer for dig, og Gud støtter dig hvert skridt på vejen. Det var, hvad jeg havde til dig i den her omgang, kære tvilling. Jeg håber, at du får en helt igennem fantastisk august måned. Jeg holder ferie uge 33 og 34, og så starter jeg studie igen. Du er mere end velkommen til at kontakte mig, hvis du vil have en personlig læsning. Ellers så ses vi i september måned til en ny læsning. Kan du have en fantastisk dag. Vi ses. Hej!